fik lige en enkelt derude. Der er meget lavere end i dag. Der er hammer bakke. Hvad så, Pia? Hvad er planen? Planen er, at Christian ikke skal lave pølsebrød i dag. Fuck nu dig! Svøm med dig, lille ven. Åh, en fin fisk. Og en lille sår. Fandme også mange skarver her. Du lukker røven derovre ved. Ja. Du lukker på røven. Jeg filmer det i en spasser. Jeg får ikke nok løn for det lort her. Vi kæmper til det sidste her. På en svær dag. Men smukt er det. Honey, I'm home. Så er vi på skydestræk. Og første gang i 4 dage. Her er der en. Vi fisker kiwik. Det er dejligt her. Der er fisk. Okay. Det er godt, Per. Jeg tror det er. Og den var fint. Det var det vist sidste spot for vores tur.